Og så byder vi velkommen til C-O-O-N. Og i dag har vi en til gæst med. Og det er Paris Hilton. Så hvis I undrer jer, Over er der en til med i koret. så er det Bare hende. Og så byder vi velkommen til Paris Hilton, en rig arving. Jamen, hvad er du egentlig kendt for? Det ved jeg sådan set ikke. Du ved det simpelthen ikke? Nej. Folk elsker mig bare. Okay, jeg elsker dig altså ikke. Nå, så er det. Hvordan kan det egentlig være, at du kan tale dansk? Min mor, hun bor i Danmark, og jeg er født og opvokset i Danmark. Jamen, alle tror ligesom du kommer fra USA. Ja, jeg kan ikke gå for, at de er så dumme. Hvem er så dit største idol? Mig selv. Du er også mit største idol. Kuldegysning. Nå, hvad hedder din mand så? Annie. Annie. Er du lesbisk? Ja. Jamen, det er også okay, det er jeg også. Ja, det er vi også. Det er ikke dig, jeg er lesbisk med. Nu har jeg knust min tarm. Det må du virkelig, virkelig undskylde, Paris Hilton. Det var ikke min mening, altså at såre hende. Det må jeg virkelig undskylde derude. Jeg må hellere stoppe den. Og så er vi tilbage igen. Ja, og i det skønste humør, som I kan se. Ja. Og vi vil så godt høre Paris Hilton synge, så Og bandet står lige udenfor døren. er du jo ikke helt alene. Nej, men de er jo selvfølgelig. Ja, Ulækkert. Nå. Okay. ulækkert. I don't mind spending some time just hanging here with you, 'cause I don't find too many guys that treat me like you do. Those are the guys that wanna take me for a ride, but when I walk they talk of suicide. Some people never get beyond their stupid pride, but you can see the real me inside, and I'm satisfied. Oh no, oh. Even though the guys are crazy, even though the stars are blind, if you show me real love, baby, I'll show you mine. Og hvis I gerne vil vide det, Så er den nederdel med på i musikvideoen en styrsetøj. Så er vi færdige for denne gang. Og vi håber selvfølgelig, I ser med næste gang. For den bliver lige så god. Så ses vi. Og fortsæt god dag. C-O-O-N.